Hvad så, og velkommen til mere FIFA 13 Beer Bro Karriere med Fisa Bani Vladikovski. Det er, og jeg er besked fra trænerne, at vi er med i den næste startopstilling i den næste kamp. Eller til dagens kamp, det her, så ja. Jeg synes bare, vi skal gå i gang med den med det samme. Der er ikke så meget andet at gøre, så jeg synes bare, vi skal gå i gang med at spille den. Nu er det svært at være længe siden. Men videoer, dem har der skulle være nok af, må jeg sige, på det sidste. Steffen og jeg, vi har været effektive. Vi har faktisk været op på 2 videoer om dagen de sidste par uger, faktisk. Ikke dårligt, hvis jeg skal sige det. Men der er også et par stykker, som var efterspurgt FIFA, så det er jo været på tide, at vi filmer lidt af det. Og så her senere i aften, der filmer jeg jo noget mere Minecraft, og ja, Minecraft, det vil jeg have en del af. Så, nej, det er killen. Det er killen. Gå væk med ham. Ham gider vi ikke have. Sælg ham. Eller noget. Okay, jeg må lige gerne starte det hele og starte kampen her forfra, fordi at de kommentatorer der, dem kunne jeg ikke leve med alligevel. Men altså, jeg regner med, at det hele er på, hvad det, som det skulle være, før jeg startede. I det mindste så starter Vladikovski ind, og det er det eneste, vi tænker på. Ja, kun det. Så ja, lad os da komme i gang med en god kamp. Håber, at vi kan komme godt op i rangen nu, eller hvad man nu siger, at han kan få noget experience. Så er vi i kontra. Vi er i kontra. Giv til mig. Giv mig bolden. Det er min bold. Jeg tog den med. Min mor bliver meget sur, hvis jeg ikke får den med. Øj, næsten. Giv mig. Nej. Kan jeg ændre kameravinklen på den her for, så jeg synes, det her, det provokerer mig så lidt. Vi er bro. Lad os prøve den her. Se om den kan hjælpe mig lidt på vej. For det her, det er egentlig meget nemmere ved, egentlig. Sådan. Mange tak. Oha. Den her vinkel har jeg det meget bedre med. Ja tak. Se om vi kan lave en god assist. Kom så ind med den. For han er ude til mig. Ja tak. Næsten. Vi får nogle gode point her. Det her, det hjælp så meget, meget bedre kameravinkel. Må jeg så godt nok sige. Hvorfor skulle den også derud, dumme nar? Ja, ja, kom nu. Killen, du hjælper ingenting. Du kan jo ikke noget. Kom nu. Sådan. Så er der drift, fremgang, proces. Det var så træls, at jeg skulle spille energi på at løbe den ene vej helt. Hele vejen fra den ene ende og så til den anden ende. Okay, så nu skal vi jo have fra tilbage igen. Det må så være frem i stedet for. Se, vi kan finde ud af at spille det igennem. Ja, den er ude, den der. Den når vi ikke. Så dårlig er I. Vi nåede den faktisk. Åh, næsten. Og nu skal vi så tilbage igen. Slå igennem midten. Gennem midten. Gennem midten. Se, han er jo engang med. Hey, hey, hey. Nej, han skubbede mig. Jeg var straffespark. Kom nu. Seriøst. Kom nu. Ned til mig. Ja. Nej, hvorfor er han dog så dårlig til at tæmme den? Dårlig boldberøring. Det må da snart blive bedre. Ja. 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 Indover. Ja, assist! Og det er, så er det bare mig, der fejrer den, selvom det var Killen, der scorede. Så kan Killen godt bruges til noget. Jeg står bare og fejrer for mig selv, som en eller anden forever alone idiot. Ej, det er mere som ikke vinder assist.
Det er pointene, der tæller. Øj, se lige der. Så flot. Så elegant. Det er jo næsten smukt. Det er smukt. Det er ser på tårer i øjnene. Okay, det er nok der. Lad os bare komme i gang. En scoring i det 39. minut. Okay. Kom her. Kom her, lille mis. Så, nej, han har den igen. Så. Spild af tid. Okay, lidt. Jeg kan ikke se mig selv nu. Kun på det minikort dernede, så jeg er nødt til at bare vente. Hvis jeg da kan finde ud af det. Åh, jeg laver en fræk en. Det kan jeg ikke finde ud af. Nej. Og så er der allerede halvleg. Ej, jeg har sådan en smuk næse. Den er lidt til at sut på, er den ikke? Ej, det er jo helt utroligt. Så dejligt den næse er. Okay, mig. Ja, jeg har en god karakter faktisk. 8,2, det er helt dårligt. Det var den gode sidst, vi lavede. Det er jo ikke også gode point, den der. Så. Mig. Til mig. Næsten. Nå, jeg skal tilbage åbenbart. Kom nu, løb fremad. Ej, jeg ved ikke, hvad der skete der. Det kunne godt have været min skyld, men nej. Jeg laver ingen fejl. Vi er stadig på 8,6, det er en stigning. Det er rart. Det er dæmme rart. Vi har gode fans, at man kan høre trommerne spille. Dejligt. Så er det mig. Hvad siger I så? Nu ryster I, hva'? Suppi! Den aflevering der. Gav god karakter, selvom det mislykkedes for ham. Den trækker ned for ham. Nej, Miki går også ned. Hvad det? Hold op. Hvorfor skal Miki karakter ned? Fordi han fejler for groft. Hallo, jeg har bolden. Jeg gør ingenting. Hold op med at give mig dårlig karakter. Sådan, okay. 7,7. Mig. Næsten. Den kunne være god, hvis den gik igennem. Hold op med at tage min karakter ned. Jeg gør jo ingenting. Det der var verdens ringeste boldberøring, jeg nogensinde har set. Nu må jeg se at tage mig sammen. 7,3. Hvorfor det? Hvorfor dit? Hvorfor dat? Det er det ikke Beer Pro, som det var i gamle dage. Der var det meget nemmere. Der scorede vi sådan noget med 100 mål på en sæson. Kom så. Kill den. Det er med til mig. Ja. Bang! Hallo, jeg fik et skud. Det burde min karakter gå op af. En hver chance er der et plus. Burde det være i hvert fald. Jeg laver ikke reglerne på Viva. Nu er den nede på 6,9. Hvad er det for noget? Jeg fik en god assist i første halvleg. Kom så. Vi er nede på ultra defensiv. Hvorfor er vi det? Vi kan godt score, hvis vi vil. Se, jeg hader de her animationer. Hvorfor skal man stå og klo på, at han står der med et skilt i 10-15 sekunder? Det er spild af tid. Vi har fattet, at nogen skal ud. Hvorfor skal vi klo på det i så lang tid? Hvorfor går jeg ud nu? Hvorfor skal jeg ud? For fanden da. Så må jeg spille kampen skræt med resten af holdet selv. Det kan jeg også godt. Jeg skal bare være ultra defensiv. Ej, der snød jeg der, var. Det er jeg fandme ked af. Så væk med den bold. Sådan, så har vi en chance der. Jeg skal lige vende mig til, at det er mig, der styrer hele holdet her igen. Hvad?
dobbeltfløjte. Jeg synes selv, at vi fik en fordel der. Ja, det mindste, så vandt vi da. Det er sejren, der tæller. Og jeg fik da en fin assist ud af det. Lad os se. Angrebsplacering 8,1 i hele taget. Det her, det er da meget. Hvad er det med mig at gøre? Jeg tror ikke ligefrem, at jeg bliver solgt forløbig. Jeg kan ikke rigtig gøre noget. Transfer tilbud. Der er nogen, der vil købe mig!